Hej Nebo venner, en hilsen fra politiet af. Vi vil gerne sige tak for den store indsats, I har lavet i år ude i nabolagene. I er en vigtig del af indsatsen mod indbrudstyvene, og det sætter vi stor pris på. Husk at have feriehjælp her i julen, og husk de gode råd, og så glæder vi os til, at vi ses i det nye år.